Sønderjyske må rydde over mandag aften, og gæsterne har ikke de bedste minder her fra Vojens. De seneste 12 kampe er endt med nederlag, og det starter heller ikke godt her 6 minutter ind i anden periode, hvor Nicolaj Krag gør det til 1-0. Men de pressede hårdt på for en udligning, men i stedet kom den her omstilling. Valdemar Alberg tager sagen i egen hånd. 2-0 til hjemmeholdet. Og det blev også 3-0 5 minutter senere. Her Alberg i den assisterende rolle op til kaptajnen Mike Little, der laver første sæsonmål. Sønderjyske i powerplay kort før udløb på anden periode. Og Alberg skal bare sætte staven i isen her, så står der 4-0. Men Rødovre havde ikke tænkt sig at give op. Og der kom en reducering her fra sidelinen blot 10 sekunder før udløb på anden periode. Og de får også reduceret yderligere her. Rødovre på et drøn af svenske Måns Hansson. 4-2. Og så blev alt sat ind. Målmanden taget ud. Der blev spillet 6 mod 4. Men det var Sønderjyskes Gabriel Desserdan, der lagde bukken ned i det tomme mål. Og så endte det altså med en sejr til Sønderjyske på 5-2 over Rødovre.